Denne video præsenteres af Checkin.dk. Forsøger at gå igennem, og der er dem straffespark. Kehlet peger på pletten. Hobroerne forstår intet, tager sig til hovedet. Spørgsmålet er, om Drachmann selv forstår det, fordi han var klar til at spille videre. Da Drachmann gik igennem. Først over for Nygaard. Så Lauritsen. Thomsen, der kommer ind der. Ja, det ser stadigvæk mærkeligt ud i mine øjne. Retor er klar. Og Rask redder en stor redning af Hobro-keeperen. Bjarke hætter væk. Nygaard samler op. Og Nygaard med et kraftfuldt spark. Mathiesen flasher flødefoden, åbner måske noget op for Hobro. Perk. Nyt venstrebenspark for Perk. Tvinger Heinze ud i fuld figur. Hjørnespark. Ham her, Tobias Perk, han vinder spark. Stort set hver eneste gang, han får bolden, vil han indtage afslutning på venstrebenet. Står på begge kanternes generalieblade, de skal ind og trykke af. Ja. Randrup med en hård bold. Martin Retov sparker lige forbi. For kantspillerne bak, så, så også kryger, når han lister derover. Drachmann. Så fin spark for Retov. Snært forbi. Tobias Perk. Bøge tilbyder sig til højre. Tobias Perk kommer utroligt tæt på. Tobias Perk! Vendflad afslutning. Heinze må igen til undsætning. En rigtig, rigtig god mulighed til Hobro. Og den er meget store skyklapper på, og så kører han altså en vej. Og det er altså i god stil, når de åbner op for ham. De åbner op til det her venstreben. Fantastisk redning af Heinze, som er tosset på forspillerne. Sidste pift i fløjten fra Kehlet efter de første 45 minutter. Velkommen tilbage til Casa Arena i Horsens. 0-0 efter de første 45 minutter. De sidste 45 er lige på trap. Det er en meget, meget vigtig kamp for Horsens, som de tager hul på anden halvleg af her. 3 point efter en oprykningsplads. Mulighed for at komme hele 6 point bagud, hvis de skulle tabe det her opgør. De brændte et straffespark i første halvleg, som Janus Starkman også sagde. Men det blev begået imod, var forkert dømt, så det var måske retfærdigt nok. Vi skal også... Marksen via Perk. Hjørnespark. Perk tager sig til hovedet. Så også umiddelbart forkert ud. Lige når det er Marksen, der prikker den ud til sidst. Ja, det har været målmændenes dag indtil videre, som du også var inde på. Men det har også været med stor fokus på de forsvarsspillere, der har haft masser af muligheder for at gøre sig bemærket på standardsituationer. Som her fra Retov. Og Rask forelægger en store problemer for Hobro. 1-0 til AC Horsens. Gigantisk klumpspil omkring stregen. Så vi er i et flipperspil. Og... Første omgang bliver kriget godt. Det her, det er rigtig godt lavet, og så falder den lige ned på fristen af ham igen. Ja. Og vi har stolt mig ind til andet mål i Nordic Bet Ligaen. Det er fjerde i sæsonen for Steffen Kiels. Og retvendt mod Horsens målet Mads Jessen. Frem efter mod Vilsum. Tilretter sig noget plads over for Helstrup. Frispark bliver der dømt. Og advarsel for film til Mads Vilsum. Helstrup på nakken af ham. Han må aldrig smide sig af Helstrup. Han har jo styr på ham. Han får svært med at bortforklare, at han ikke skulle filme i den situation. Ja, jeg kan godt forstå, at Kehlet fløjter, men man får... Ja, nogle gange. Ej, der var langt fra. Ja, det kan du sige, men hvis du lægger mærke til hans højre fod, det kan altså godt være, at den kommer lidt i klemme mellem lårene på Helstrup. Men, så vil jeg sige, at han er langsom i opfattelsen, i hvert fald Mads Vilsum, hvis han ja, ja. Ikke vil blive fældet af det. Men nu er det selvfølgelig også dig, der har spillet, jeg ved ikke hvor mange førsteholdskampe i bedste og næstbedste række. Du ved det bedre end jeg, men... Vi har talt om, det er sendt frem i slutminutterne, hvis stillingen holder her. Ja, for god ordens skyld. Mads Justesens storbror Lars Justesen, som vi talte med lige før. Og Rask bliver placeret igen! 2-0
til Horsens. Meget tæt på en afgørelse. Venstrebakken Erik Marksen stiger til værs. Ingen... Ja, hjørnesbakken er gået til Horsens fordel i dag. Teknisk set et rigtig, rigtig flot hovedstød, for han skal 2 meter. Bjerregaard sendt afsted. Martin Thomsen kan have svært ved at følge med. Bjerregaard fra en meget spids vinkel. Rask står... Horsens hiver 3 utrolig vigtige point hjem mod det absolutte tophold Hobro. Og pludselig er der ikke bare pustet ny luft i Nordic Bet Ligaen og oprykningsstriden for Johnny Mølbys mandskab. Hobro er lige pludselig også inden for rækkevidde. Og hvad skal det ikke blive til med den her næstbedste række?